Hej. Den her video, den går ud på at fortælle lidt om noget, som jeg har gået med i mange år. Jeg har siden jeg var ganske ung, jeg tror jeg var omkring 14-15 år, vidst at jeg var til fyre, men jeg har ikke rigtig turt at være ærlig omkring det, fordi man har været bange for, hvordan folk vil tage det, og hvordan folk vil se en. Jeg har været rigtig bange for sådan at skulle fortælle det, selvom vi lever i 2024 nu, hvor alt nærmest er tilladt. Ikke alt, men mange ting er tilladt, og man ikke burde tænke så meget over, hvad andre ting er. Men det har jeg gjort i 17 år, hvor jeg har prøvet at gøre det, jeg kunne for ikke at sådan at skulle tænke over,